Kanslergadeforliget ifølge Anders og Nikolaj. Copyright 2009. Klokken 3 om natten, den 30. januar 1933, faldt en af de vigtigste replikker i det 20. århundredes Danmarks historie. Den blev sagt af statsminister Thorvald Stauning i hans lejlighed i Kanslergade. Vi vil nu se, hvorfor. Det var en mørk og stormfuld aften. Asgård. Nej, Nick. Kanslergade. Nå ja, Kanslergade. Stauning, Danmarks statsminister, havde indkaldt til møde for at råde bod på Danmarks økonomi. Bertel Dalgaard fra Radikale og Oluf Krag fra Venstre var iblandt deltagerne. Det er ved deres ankomst til Staunings hjem, vi kommer ind i historien. Er det her ham Skæggaben, han bor? Ja, Kanslergade nummer 10. Hvad er det egentlig, vi skal her? Jo, altså vi skal jo forhandle om den her økonomiske krise i Danmark. Det er da også bare noget bøvl. Folk ude fra landet, de flytter over ind til byen på grund af al den arbejdsløshed. Hvornår tror du egentlig, vi er færdige? Fordi jeg skal da hjem til Birte og grisene på gården. Altså, det er jo den her økonomiske krise, der trykker. Wall Street-krakket har sat sig store spor i Danmark. Vi er jo påvirket. Altså, hele Europa har foretaget store genopbygningslån. Nej, hov, det er da en sød lille kat, det derovre. Ej, den skal jeg da lige overse. Sådan en, den minder om en af dem, vi har ude på gården. Nej, du er da en sød kat. Det er da en dejlig blød pels, du har. Ej, for helvede, nej, det sker bare ikke. Nu ligger jeg ned i et hul. Jeg ligger ned i et hul lige nu. Nej, og jeg tror, det er en banan. For helvede da, jeg er fandme, tror, det er en banan. Nej, jeg kan da ikke komme op med det her. Det er da godt nok noget bøvl. Kanslergade. Hvad, skal vi gå ind, eller hvad? Jeg synes, at det er skide koldt, og der er nogle underlige stemmer i luften. Ja, det kan vi godt. Okay. Nej, velkommen. Det var da dejligt at se jer. Jamen tak da, i lige måde. Der står en banan i opgangen. Det har noget med alt det der bondekrig at gøre. Hedder det ikke bandekrig? Nej, ikke der, hvor jeg kommer fra. Nej, det er godt nok hårde tider, hva'? Det er ligesom alt det med den økonomiske krise. Økonomiske krise, det har jeg aldrig hørt om. Men det er da en pæn mand, der hænger deroppe på billedet. Ja, skal vi se at komme i gang med forhandlingerne? Jo, det lyder da fornuftigt. Kom med ind og sæt jer. For helvede da. Det går Birte og grisene sgu da aldrig med til. Det er da nogle skodforhandlinger, det her. Ja, det hjælper sgu godt nok heller ikke på den økonomiske krise. Kom, skal vi gå? Ja, det synes jeg da. Vent! Vi kan vel drikke et glas til afsked. Nej, for satan da. Det er da en god vin. Kom herover med den. Giv mig vinen. Det er godt. Ja, men det er da nogle gode forhandlinger. Det kan Birte og grisene godt gå med til. Ja, så fik vi løst den økonomiske krise. Det var godt. Ja, det var godt. Har vi ikke noget musik, vi kan høre? Jeg er stiv. Men jo, jeg kan lige sætte noget af det her nye, trendy musik på hernede fra Tyskland. Det er noget helt nyt noget, det her. Jamen, det vil jeg da gerne høre. Nein, das ist verdammt sick heil. Nein, das ist verdammt sick heil. Sick heil. Sick heil. Sick heil. Forliget sluttet. Lockouten forbudt. Hitler, rigskansler.